Hej. Med Orcad kan du håndtere versionsstyring af dine PCB og schematic-filer nemt fra samme vindue. Jeg er her i min projektmanager, hvor jeg kan tilgå mit PCB-bibliotek. Her får jeg et overblik over mit nuværende footprint-bibliotek, hvor jeg kan vælge efter fil- eller footprint-visning. Ønsker jeg at importere resten af mit footprint-bibliotek, så kan jeg vælge Import. Import skal peges på først mit symbolbibliotek og bagefter mit patchstacks-bibliotek. Herefter går EDM i gang med at analysere biblioteket for at se, hvilke filer der ligger i mapperne. Her giver det altså et view over, at jeg har to footprints, som der kan importeres. Jeg trykker på Import. Tjekker, hvilke filer der hænger sammen med footprintet. Tilføjer en kommentar og importerer det. Det ses nu, at mit bibliotek er blevet opdateret med de nye footprints. Og for at lade footprint-strukturen ud, kan jeg se, hvilke filer, der hænger sammen med det. Hvis jeg sætter flueben og trykker checkout nu, låser jeg footprintet af min bruger, og kan altså nu gå i gang med at lave ændringer i det, uden at der er andre, der kan lave ændringer samtidig. Jeg har her åbnet footprintet, kan lave de ønskede ændringer, jeg gerne vil lave, vælger at gemme footprintet, og herefter skal jeg altså bare lukke PCB-editoren igen. Efter at have lavet mine ændringer, trykker jeg på Import. Import analyserer mit arbejdsdirektorie, hvorefter jeg kan se, at mit symbol er blevet ændret. Jeg markerer det for check-in, giver en kommentar til, hvad der er ændret siden sidst, og trykker på fluebindet. Filen nu frigivet igen, og kan laves ændringer af andre, hvis det er. Er jeg tilfreds med de ændringer, jeg har lavet, så skal jeg vælge Promote. Promote tager mine footprints og skubber dem ud i et fælles bibliotek, hvor alle brugere i en organisation kan tilgå dem.